Her har vi tænketankens perspektiver. Når man ser det hele sådan lidt fra oven, har perspektivet ændret sig. Friluftsteater på fortet. Der, hvor der før var sandtange, er der nu flydende hotel og svømmehal. Kulturhus, hvor der før var færger. Havnekontor, hvor der kun var måger. Frodigt liv, hvor der før var øde asfalt og grå beton. Perspektivet i Gammelhavn er stadig det velkendte, men bag bådene toner en ny front frem. Lave huse nær de fredede bygninger, gavlvendte butikker og værksteder i en byggestil, vi kender fra røgeriet, slipper til Skurbyen og Bundgarnsbørges skur, genopført som fiskebar. Fra Sydvindsgade anes svømmehallen i det fjerne, og fra strandlinjen er det frie udsyn bevaret. Skurbyens afrunding mod Grønningen er en markedshal, som har adgang fra den delvist overdækkede centrale P-plads. Herfra kan man sive gennem værftsområdet, være vidne til de spændende aktiviteter, der udfoldes her, og bevæge sig videre ind i strædet, der rummer skibsproviantering og andre butikker i en frodig byggestil, der kan være åben eller lukket, afhængig af funktionen. Over for indsejlingen ligger havnekontoret, centralt placeret i havnen. Og ude i havnebassinet ligger kommunens kulturhus med restauration i 3 niveauer, bar, brasserie, restaurant med solrige terrasser. Lodsstationen er et hus i strædet med tilknytning til lodsbådene, som har deres nuværende landingsplads. Herfra glider perspektivet over til svømmehallen, der har alle dens toiletter og baderum under terræn. Således at det alene er den transparente skal, der hæver sig over vandoverfladen. Forpladsen synes at fortsætte ind i hallen, og aktiviteterne her giver liv til omgivelserne. Forpladsen afgrænses af en brygge, hvor til roklubben og det flydende hotel er fortøjet. Hotellets gæster kan en sommermorgen se roere glide forbi på en frisk morgentur i et perspektiv, der lader som ingenting, men dog er et lønligt kildespring.